God dag og rigtig hjertelig velkommen til mit navn, Dag Carsten Kramer. Jeg håber, at jeres dag er lige så fabulous som min. Vi er tilbage med et afsnit, Crusaders Kings 2. Vi er stadigvæk i The Reign of Chief Duba. Og jeg har faktisk tænkt over, at en af de ting, vi måske lige skulle prøve at overveje, det var faktisk, at vi kunne funde os, ham en kone. Og jeg har slået den op til sådan så, at det var maksimum på Marshall. Og der er en her, hun er 45 år gammel, så, og jeg tænker ikke, hun er sådan klar til, hun skal ikke rigtig have flere børn, og så du tænker sig. Så derfor så kan hun jo godt blive gift med mig. Vi får godt nok ikke nogen non-aggression packs med en eller anden count of noget, men det er sådan set også fint nok. Og vi får lidt prestige points, og så du tænker sig, så det tænker jeg sådan set, det er fint nok. Så den sender vi lige afsted, så kan det være, ja, okay, så er det der. Så har vi fået, og han er også blevet gift, så er det der. Nu har vi fået også en ny kone. Sådan der, nu så skulle der gerne ske et eller andet noget her, så skulle vi gerne få lidt mere. Marshall for eksempel, tror jeg nok, vi får noget plus 7 for vores kone og for vores, så nu tænker jeg, okay, nu går det lige stærkt nok. I fulfill my duties as expected. Sådan der. Så har vi fået bygget den der op, og vi har fået bygget lidt mere ind herinde. Sådan der, så har vi i hvert fald fået bygget noget mere. Så det satser vi selvfølgelig på, at det er super fantastisk. Jeg ved ikke, om det gav noget mere i indtjening. En lille bitte smule mere i indtjening har vi fået heroppe, men jeg ved ikke, hvor meget det er. Og nu er hun kommet over til vores, og hun er også kommet til vores kort. Så nu skulle vi gerne have fået gift de fleste af vores børn herhen af. Du er gift. Du er også gift, og du er også blevet gift. Du er også blevet gift. Der kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Og du er også blevet gift nu. Så kan det være, at vi kan få noget andet end bastard sønner. Der er lige lidt inden du skal giftes. Du er ikke blevet gift endnu. Så Brebelebio. Du er faktisk heller ikke helt ringe, hvis jeg skal være helt ærlig. Vi skal lige have fundet dig en kone. Som gjorde, at vi måske kunne et eller andet noget. Vi tager os bare et spil mere omkring den her nede, fordi der tror jeg måske, at discuss, eller learning, eller martial, eller diplomati. Hvad kan du indtage? Du kan en masse med diplomati. Så vil du være, vi tager lige den der, og så skal vi have fundet dig en kone. Vi skal have fundet dig en kone. Der er 50% chance for, at vi får Gregarious. Den fik vi ikke. Vi sætter lige lidt pause på, mens vi lige skal finde ham her en kone. Du er 16, så hvis vi nu finder en på nogenlunde din alder, så giver det lidt bedre mening. Vi kan selvfølgelig godt betrotte hende med nogle af alle de her andre, nogle andet af, med nogle af de der lidt mindre piger. Men jeg tænker, vi finder en, som der er nogenlunde jævnaldrende, 15-17 år eller sådan noget af den stil, som er sådan rimelig okay. Det gør heller ikke noget, hvis at der var en her, som havde hun er godt nok doll, og hun har et harklip, og hun er homoseksuel. Ja. Du er grim, og du er også doll, og du er også. Okay, hvad sker der lige for det? Du er til gengæld attractive, og så er du arbitrary, og så er du erudite, og du er diligent, og du er elusive. Kan vi ikke spørge dig ad, om du har lyst til at blive gift med os? Så er det der. Og så har vi... Der går lige lidt ind i nogen, der går også lige lidt ind, at du skal giftes. Så er det der. Så er det der. Ja, og vi haster stadigvæk videre til at se, om ikke vi kan blive verdens ældste mand. Okay, hvad kan vi så nu? Vi kan ask nogen til at forlade vores kort. Vores, den er nok lidt for stor. Så vi spørger dem lige pænt ad om at gå deres vej. Så gik de deres vej. Men nu skulle vi... Vi har fået lidt mere Marshall. Så nu kan vi rent faktisk hive 117 op.
kan vi. Det kunne vi faktisk godt. Og hans levy, den er ikke til stede, så jeg ved ikke lige helt ad. Og hans hær, den er ikke sådan sindssygt stor. Jeg ved ikke, hvor hans hær, den er henne. Han er i krig med nogen et eller andet sjovt sted. Hvad med dig hernede? Den er stadigvæk relativt stor. Jeg har 150 af de der... hvad består min her rent faktisk af? Kan vi se det et eller andet sted? Den er hernede. Ja, vi har lidt heavy, og vi har lidt... vi er ved at få trænet nogle archers. Så der satser vi selvfølgelig på, at vi kan få lidt mere... vores iron muscle skills er jo stadigvæk mega elendige, og så er du ting så her. Og vores console gør et eller andet noget. Sådan der. Nu blev han også lige marshal. Jeg var godt nok ked af, at vi var lige nødt til at fjerne vores svigersøn. Ja, naturligvis så inviterer vi da vores ven til vores banket. Han er simpelthen blevet court chaplain. Okay, super duper. Nå, vi skal få noget på noget, du kan lære. Åh, du er nærmere dig også, altså også noget rimelig godt her. Jeg tror, at vi kaster dig ud i noget martial education her. Og det er alle dem her, der har besluttet sig for at forlade vores... så det er sådan set okay. Så der er nogle, børnebørn, og så du tænker, så er der, rejst deres vej. Det tænker jeg måske heller ikke, det gør jeg ikke så meget. Nu er vores kort nede på 18 igen, så det er sådan set, det er lidt til at overleve. Det ser ikke ud som om, at de sådan får det helt vilde opgraderet. Der er nogle her castle improvements, og den der over, der kører, og så har vi noget tolerance, og vi har noget religiøst hernede, som der sådan arbejder sig stille og roligt opad. Så det går godt nok noget langsomt. Der er 5,2% chance for, at den stiger med 0,1% om året. Og for at få den der til at stige, så skal vi have 147. Så det er rimelig mange. Og det samme herop, og her der skal vi have 174. Og den her der skal vi have... Der har vi 0,475, og vi skal bruge 114. Så det kommer til at tage pænt lang tid, inden at vi kommer hele vejen derop. Hvad med vores spymaster? Hvad laver du egentlig? Hvis vi nu kigger op på sådan noget som tolerance, kan man så se ad, hvor der er meget af det henad? Ikke lige umiddelbart. Jeg ved ikke lige ad, hvordan den måler det derop. Hvis vi så tager majestatsting. Okay, der var alligevel noget. Hvad med infanteri? Okay, så det kunne være, at vi skulle prøve at sætte vores spymaster herover eller sådan noget af den stil, hvis vi gerne vil have noget til vores infanteri. Så hvis nu, at vi sætter dig derover, så kan du lige stå derover og hygge dig. Og så får du lige noget med hjem. Jeg tror ikke, vi er ved at bygge noget, så du kunne måske godt bare administrere, eller så kunne du opbygge lidt, du kunne lige opbygge lidt af det der, for den giver alligevel en af de der prestige points der om året. Så det er jo sådan set fint nok. Så det gør du lige i stedet for. Og så tror jeg måske 716, yes yes, og vores dansk del til 33, det er jo sådan set ikke så rigtigt, fordi vi har vores konsol også, så der er rimelig stærkt. Så det er fint, fordi mest af alt fordi the heir to the throne, han er ret sej faktisk. Det har vi gjort rimelig godt med ham, hvis jeg skal være helt ærlig. Okay, hvorfor er du gået i skjul? Er der nogen, der prøver på at slå dig ihjel, eller hvad? Ikke lige umiddelbart. Nogen plots. Ikke lige umiddelbart. Kan jeg ikke hoppe af den her igen? Ikke lige umiddelbart. Ikke lige umiddelbart. Ikke lige umiddelbart. Vi kan duel med vores egen... Vi har...
Han er glad, fordi at han kunne få lov til at komme. Super duper. Så vores ven er glad. Ja, vi har også en del venner efterhånden. Og vi har også rimelig mange marriage tides, og så har vi nogle... Jeg ved ikke, om vi har nogle lovers hernede af. Det tror jeg ikke rigtigt, vi har. Vi har nogle non-aggression packs hernede af, så det er sådan set fint nok med nogle af de her folk, vi har her. Du er ikke så pjattet med mig. Hvordan kan det være? Short rain. Jeg tror, der er noget, du har misforstået, fordi at... Ved du hvad, jeg har faktisk siddet på den her trone her i... jeg har siddet på den her trone her i 51 år. Så det er ikke... Det er ikke noget kort rain, jeg har haft overhovedet. Det er faktisk, jeg tror faktisk, det er en ny rekord, bare sådan lige udenbar. I forhold til verdens ældste personer, så der er en, han er 85, så vi nærmer os verdens ældste person. Så vi satser på, at vi kommer derop af på et eller andet tidspunkt, at vi kommer hele vejen derop. Du acquire a title, okay. Men der er altså lige nogen på 80 imellem, og nogen på 79, og sådan noget, så vi arbejder på det, nu er vi 78, så er der, så har vi fået os et, så vores søn har fået, eller vores ære har fået sig endnu en søn, eller endnu en datter, så du har Abigail, og så er du Uta, og så er du Lea, og så er du Cecilia, så kunne det godt være, at vi lige skulle hoppe en tab op, sådan så vi kunne finde ud af, så skulle du have en, der hedder Dubedil. Så du får lige en, der hedder D-U-B, og så Dubedil. Så er der. Okay, så nu har du fået dig en, nu har vi fået os en, endnu et barnebarn, der hedder Dubedil. Så det er ikke så ringet da. Det er ikke så ringet da. Ja. Det er alligevel crazy nok, at vi er nede hernede, hvor det er vores grandsons. Eller vores børnebørn, så det er vores oldebørn, vi har gang i hernede af nu. Det er crazy. Og han er 11, så der går faktisk ikke så lang tid til, at han... det er jeg. I'm a justice abroad, peace and trouble, blablabla. Det er jeg glad for at høre. Kan vi eventuelt måske finde nogle dukku... der kan vi godt finde noget, hvor vi ligesom kunne betrotte dig med. Som måske, hvis der var noget hernede af, som der gav sådan en rimelig fin mening til, at du skulle samle op. Så kunne det jo være rigtig godt. Hvad har du claim til? Du har et eller andet langt væk, sandsynligvis, i Frankrig. Du quick, og sådan nogle andre ting, så kunne vi ikke godt overveje. Ved du hvad, det tror jeg faktisk godt. Kan vi ikke godt arrangere det selv? Så der, så kan de lige, det kunne vi godt lige klare. Okay, så er der, så de betrothed de to der, så det er fint nok, så hun er 11, og han er 11. Så når de bliver lige gamle, så kan de blive giftet. Så det er fint nok. Hvor meget vi tjener, en lille bit smule, men ikke meget. Vi får næsten to af de der om året, og vi skal bruge for at kan opgradere noget som helst der skal vi i hvert fald have som minimum 200. Så om 20 år, så kan vi få bygget noget mere herop. Så det er super fantastisk. Det er super fantastisk. Hvad kunne vi eventuelt ellers? En trick? Er der noget, vi kunne gøre? Vi kunne måske... Jeg ved ikke... Jeg tror, vi samler lige lidt flere penge sammen. Så kan det være, at vi kan få bygget et eller andet. Og så kunne det også være fint nok, at din her kommer hjem af igen. Eller er du stadigvæk i krig med de derovre? Det ved jeg faktisk ikke, om du er. Spørgsmålet er, om vi skal udnytte, at han er langt væk. Og så eventuelt... fordi vores her er næsten helt op at stå. Så det kan godt være, at vi skulle overveje det nu her. Hvis vi lige klikker på den der, har du nogen crazy allierede eller sådan et eller andet? For dem søs. Så er der en garnation, så han har 142, der står et eller andet sted. Og så nogle flere nogen på vej. Så det jeg tænker, vi prøver nu, prøver vi bare igen. For vi kan have det der claim, når det kan gå videre. For det der claim, når det kan gå videre, så bliver vi nødt til at vinde, eller et eller andet, eller sådan noget i den stil. Fordi vi har et strong på den der, og vi har noget herovre, vi måske kunne tage. Så det tror jeg måske, at vi prøver at arbejde på. Så det vi gør nu, det er, at vi declare war, og så vil vi gerne claim den der, og så sender vi den. Og så trykker vi herind, og så trykker vi på raise levies. Og så kigger vi lige på vores her. Havde vi ikke nogen kommandører?
har vi ikke nogen kommandør. Minor titles. Vi har ikke nogen kommandør. Det kan være, vi lige skulle fundet os en kommandør. Så du er kommandør. Fordi jeg tror også ikke, det er super smart, at det er mig, der render forrest i sådan en her. Så hvis nu går du derind, og så banker du lige dem. Og så må vi finde ud af, om vi kan få fundet hans her et eller andet sted. Det kan være, at han kommer tilbage igen. Hvis vi nu bare får banket det der ned, så kan det være, at vi måske eventuelt kunne få lov til at få det. Og hvis vi så får dem, så har vi godt nok to sådan nogle chiefdoms. Og så er det jo sig, men det kunne være super fedt at have to, bare sådan lige umiddelbart. Bare sådan lige umiddelbart kunne det være rigtig fedt at have to. Og så skal vi måske finde ud af, hvor de er henad. Det er godt nok langt væk. Det er godt nok mega langt væk. Okay, han har lige rejst 731 til at stå derovre. Men jeg tror faktisk, at vi er rimelig hurtigt gennem det her, og så kan vi forhåbentlig rende over, og så give dem en ordentlig en over nakken herovre. Forhåbentlig. Vi skal lige lære nogen noget igen. Ja, så dig. Men det er også fordi, du er jo sådan set også sådan der. Så valgte vi i hvert fald den første. Det var 100%. Super. Så kan vi gå herind, og du får den der select. OK, og så 100%. All for peace. Yes. OK. OK, så er der der. Så kan du gå hjem igen. Vi skal lige hjem til vores egen selv, inden at vi begynder på alt muligt andet. Nu har vi to chiefs. Nu har vi to. Og de går videre begge to til vores søn. Eller vores barnebarn her. Så han får begge to. Så har han dem begge to. Det var super duper. Det var faktisk meget lækkert. Og så ved jeg faktisk ikke lige helt ad. Så kan vi trykke herind. Og så kan vi de jury, og så kan vi tage den der. Og jeg tror ikke, vi har nok. Det har vi ikke. Vi mangler 51. Vi skal have 51%, så vi skal have både den der, eller den der nede. For at vi ligesom kan få dem begge to. Han er ikke så pjattet med mig længere, faktisk. Follow members. Så det kan være, vi skulle overveje det også. Nu er vi i gang. Der fik vi lige 135 sådan nogle points der, så det er faktisk ikke så ringe endda. Så vi bliver lige nødt til at tage den der ned. OK, så er der der. Så blev vi lige pludselig, dobbelt så store. Fantastisk. Tjener vi så, er vi... det var ikke så meget, men vi fik lige lidt mere prestige, fordi vi har vundet noget. Det var faktisk ikke så ringe endda. Hvad sker der nu? Nu kan vi marriage arrangements between the King of Scotland og så min granddaughter. Som er mor af Ferdinand the Merry. Det kan vi vel godt acceptere. Vi kan da godt sende en der op til, sådan så at vi eventuelt får os en... så har vi en non-aggression pact med Skotland. Det er faktisk ikke så rigtigt der. Så er der der. Så har vi fået os et... det tror jeg faktisk, det er rimelig okay. Så de er blevet betrottet nu. Så hvordan sagde det lige? Hvem var det egentlig, der lige blev betrottet her? Det var dig. Så det er ret langt ude. Så det var vores egen søns datter, som blev betrottet med The King of Scotland. Det var ikke så ringt. Det tror jeg faktisk, det er rimelig lækkert. Så er der der. Så fik vi den op at køre. Vi prøver stadigvæk på at se, om ikke vi kan bølge en war chest. Hvad siger du nu? Hvad kan du stille op med? Okay, endnu et læringspoint til en eller anden bastard af noget, vi har. Så okay. Hvem er din mor og far? Hvorfor er du i spjældet? Eller, de er lukket inde, okay? Du får lov til at kigge på noget thrift. Så er der. Hvad havde vi mere claims på? Vi har mere claim på den her nede. Nu er jeg lidt spændt på, at de sådan bare lige pludselig kan stille med... Okay, der er faktisk en relativ hissig garnation hernede. Så hvor mange kan du stille med? Du kan stille med 900 og et eller andet noget. Så fra Vas... det var ikke fra Vas... vi kigger lige på den her igen, fordi det er lidt nemmere. Så der er nogen i den der... Der er ikke så mange i. Så der er
438, og så er der nogle vasaler hernede, som kan stille med 392. Spørgsmålet er, om vi tør det. Petty Kingdom of Brittany. Det er det her noget. Jesus Christ. Hvor mange kan du stille med? Du kan stille med rigtig mange. Okay. Hvad med herover? Hvad kan du? Hvad med? Du er i krig med nogen. Du er også i krig med et eller andet, og du kan potentielt stille med rigtig mange. Og du slås også med de derovre. Ja, fordi det er ham der, vi bliver nødt til at erklære krig imod. Det kunne godt være, at vi bare skulle vente en lille bit smule. Nu har vi i hvert fald fået noget lidt mere på herovre, så det er faktisk ikke så ringet da. Og så har vi også den herovre, den skal vi nok lige have bygget en lille bit smule op. Okay, det vedrører ikke mig. Nu har vi de der to der. Det var sådan set okay. Og det hele det kommer til at blive arvet af vores barnbarn. Super duper. Og vi har agnetic kunst, så det betyder, at både mænd og piger kan komme på. Vi skal ikke have det der gravel kind der. Det kan vi godt sige. Mest af alt fordi, at så har vi haft, hvis nu det har været mig, så har jeg to sønner her. Så skulle de have været deres. Så kunne vi ikke have valgt Lea. Og nu, hvis det nu var blevet Lea, så har vi haft fire sønner, så de skulle have haft hver deres også. Så det er sådan set fint nok, at de ikke har fået det. Så det er sådan set fint nok. Og vi, lige nu kan vi ikke rigtig give nogle af de områder her til vores sønner. Fordi hvis vi giver for eksempel den der til vores søn, så vil han bare lave sit eget thiefdom. Så det gider vi ikke rigtig. Det jeg godt kunne tænke mig, det var måske, at kan vi flytte dig herover ad til. For eksempel, og vi kunne måske også flytte dig herover ad til. Men så skulle I gerne hjælpe med at genopbygge det der, og måske også gerne nogle af de der andre ting, altså mest af alt fordi, og det holder de op med at være efter august, og det holder de op med at være 7. februar. Det er okay. Så har vi i hvert fald fået lidt mere. Nu har vi fået lidt mere. Det er lidt mere, når det er ham, der har taget det der. For at være helt ærlig, er der nogen andre nogen hernede af, vi måske kunne kigge en lille bit smule på, der, hvis, mest af alt, hvis nu der var nogen hedning eller sådan et eller andet mærkværdigt her rundt omkring, så kunne vi måske kigge på det i stedet for. Din leads, det er ham der, og han har ikke så mange. Vi kan heller ikke erklære krig mod ham. Så du skal også have dig noget uddannelse af en eller anden art. Super fint. Du kan få lov til at lære noget humility. Jeg tror faktisk, det er meget godt. Og nu er vi 79 år gammel. Super duper. Det går mega stærkt med at blive gammel her. Det var ikke meget, vi fik ud af det der. Unlanded Sons, der har vi en. Og så har vi, ja, vi tjener 0,62. Så er det ikke sådan vanvittigt meget. History is a subject that has always infested you. You spent the last few weeks studying the campaigns of Alexander the Great. Perhaps I will march some day, eller også så kunne en, I should devote more time to this. Okay, så vi læser lige lidt flere bøger omkring omkring det her.
Okay, så er der kun 12 levels i den her, men jeg ved ikke lige helt ad. Nok mest fordi den er recent captured. Så derfor så kan man måske ikke rigtig træne noget hårdere. Så det prøver vi lige at se til at recent captured level size minus 200%. Okay. Fordi det betyder jo nemlig, når vi nu har to, så kan vi forhåbentlig få den her bygget noget højere op. Og så gør det jo, at vi i teorien kan blive kan stille med endnu flere mand. Så hvis vi nu kan stille med, altså hvis der kan komme 450 mere oven i det her, så er vi jo lige pludselig på lidt over 1000. Så det er faktisk ikke så ringet da. Men det kræver nok lige, at der går lidt tid, og jeg ved ikke, hvornår den er væk. Den er væk efter august, så den burde være væk nu. Så den der, de skulle gerne kunne begynde at trænes op nu. Så nu bliver de trænet op, og der har vi jo en super skilled træner til at stå lige der og så for at fikse det. Og så tænker jeg, at du, jeg ved ikke, om du kan bygge noget op herovre. Det må vi lige se til, men er der noget det her, vi kan bygge? Ikke helt endnu. Vi skal lige have 10 penge mere. Ja, det er noget mere blomsterværk, så vi hopper over og kigger på noget mere blomsterværk. 79 år gammel, yes yes, det kører bare derudad, det kører derudad. Nu er vi ved at study strategi, og vi har fokus on monastery studies og religious studies, og vi har en white stack, som stadigvæk er enorm. Okay, jeg tror måske faktisk godt, vi kan prøve det der, ellers så kan det være, vi får dirty hands. Vi tager lige den der, og så satser vi på. Ej, vi fik beskidte fingre. Damn. Åh nej, min dronning, eller Chiefs Alice, tilkald vores kort. Vi har vel forhåbentlig sådan en. Ja, ja, det har vi. Vi har vores super gode ven til at være det. Har vi nogle af de her? Kan vi give nogle af de her væk? Ved du hvad, du kan blive Master of the Horses. Kort tutor, har vi en eller anden, vi kunne bruge til det, for eksempel, en eller anden fornuftig til det. Ved du hvad, det kan lige blive dig, og en kopbærer. Der kunne vi måske lige gå herind under kig, og så kunne vi lige finde dig. Du kan få dig en honorary title, og du kan blive kopbærer. Okay, så er der, så er du kopbærer. Har vi så forfyldt alle de der ud efterhånden? Og vi har også Master of the Hunt. Master of the Hunt, hvem skal det så måske tro være? Det kunne jo så godt være... Det er dig. Du er også Master of the Hunt. Today I approached my grandson friend when he was told to me that I'm growing increasing concerning my eating habits. Listen to... Og så spise lidt mindre. Okay, så er det der. Og vi har fået fyldt alle de der ud. Prøv at se, vi kan stille 1289 soldater, når alt det her over det er trænet op. Så det tror jeg faktisk ikke, det er ikke så ringet da. Det burde i hvert fald give mulighed for, at vi måske godt kunne give nogen af lige her nogen over nakken. Pitte Kingdom. Det kan vi ikke rigtigt. Alternativt, så skulle vi have dig til at stå herovre. Kan du ikke fabricate? Måske kan han hjælpe os med det. Kan du ikke gå herovre? Sådan, og så laver du lige det der claim, du kan gå derop, så er der, hvad er det, der kommer der? Gider du godt lige at waffle af? Du skal ikke være herinde med mig og lave uro. Hvis de tager det kunne være... Okay, så fik vi lige pludselig et mere Marshall. Nu er vi 80 år gammel. Hvordan står det til med verdens ældste mand? Er vi på den liste nu? Er vi kommet ind i top 10? Ikke eller ind i top et eller andet noget her. Jesus Christ, giver du godt bare... Han er død nu. Super fint. Så han er død.
Han er stadigvæk i live. Så 87. Så 87. Vi går efter at se, om vi kan blive 7 år mere. Eller noget. Jesus Christ. Ja. Det er alligevel voldsomt. Det er alligevel voldsomt, hvis jeg skal være helt ærlig. Det er alligevel lidt crazy at være så gammel og så dirty. Han står ikke så godt. Og så har vi, vi tjener faktisk 89 om dagen. Det er ikke så ringet, da vores levy er ved at blive bygget op her. Og endnu et lærings, et eller andet til en af vores, alle vores børnebørn. Du kan lige få noget struggle. Sådan der. Kan vi eventuelt overbevise hende om, at hun skal convert til noget andet? Nej, det har hun ikke lyst til. Okay. Fair nok. Så var den the pirate hater. Okay. Du er den rigtige. Hvorfor er du? Du er også den rigtige. Og du er også den rigtige. Super. Og fedt nok. Så er der 931 penge. 931 af de der superduper. Det er ret fint. Hvad har du op på nu? Eller hvad er du op på? Så du kan stille. Nej! Oh. Vi nåede ikke at blive verdens ældste mand. Chief Duba har givet, ja, han har opgivet at leve efter 80 år. Han døde en naturlig død. Altid patient, og han har aldrig tabt hans temperament. En god mand. En mand, som har været i live i 54 år. Han har sørget for at få sat en forfærdelig masse børn til verden. Han har fået sat det hele i linje. Der er blevet skabt et dynasti. House Ubi Duba er klar til at køre derudad. Han har fået sig to døtre, som han har overlevet, og nu er det hans barnebarn, der nu sidder på tronen af de to chieftains. Hvor kan vi bringe det henad? Så derfor så har vi fået Chief Finrak. Having mastered many skills, he is sure to be admired by his subjects. Long live Chief! So be it. Så er der, så, og vi har fået os en ny ære, det er vores søn, Abigail McNuck, eller sådan noget af stil. Så er der, vores wife er ikke super glad for os, du kan lige arbejde videre med det der steward hejst der. Vi skal have fundet os noget, som at vi skal kaste os over. Jeg tror ikke rigtigt, vi har behov for flere, sådan i umiddelbart har vi ikke rigtigt behov for flere børn. Så det jeg tænker, det er, at vi kaster os over sådan noget som hunting, fordi der får vi lige plus 1 i health. Det tror jeg faktisk sådan set, det er okay. Så den selekter vi lige, og så skal vi have os en ambition. Vi vil gerne, hvor gammel er vores søn? Han er 14, ved du hvad? Den er super nem lige at hive hjem. Den er super fin lige at hive hjem. Så den tager vi. Okay, så er der grooming er. Så skal vi lige have fyldt vores council op her. Det er min fars gode gamle ven. Så ham lader vi bare blive ved med at være det. Så skal vi have appointed en spymaster. Der tænker jeg, at vi har nogle stykker, som vi måske godt kunne trække ud af det her. Der har vi for eksempel vores halvbror. Han kunne godt være en god spy, han kunne faktisk godt være en okay spymaster, men jeg tror måske, det kunne være, eller chancellor, hvad har vi her, hvad kan vi vælge af chancellors? Der kan vi vælge vores, onkel, eller vi kunne vælge vores, jeg tror vi vælger vores halvbror til at blive chancellor. Og marshal, der vælger vi vores onkel, og til steward, Der vælger vi vores bror. Og til spymaster, der vælger vi dig. Så du er vores nye spymaster. Super duper. Vi skal have vores marshal til at træne de der. Vi skal have vores steward til at opbygge noget legende. Vi skal have vores spymaster til at stjæle noget teknologi et eller andet sted fra.
Så jeg tænker, at du hopper, ved du hvad, du kan stå hernede i The Holy Roman Empire. Der står du super fantastisk. Og vores, kan vi, religious, nej, ved du hvad, du laver bare det der. Sådan der. Så skal vi have nomineret en successor. Så hvad kan vi rent faktisk vælge mellem her? Så vi kunne vælge mellem, hvor vi kunne vælge vores bror. Det ville faktisk måske ikke være så ringet da. Det kunne godt være, at vi lige skulle vente lidt med at vælge nogen, ikke her, fordi at, vi skal se, hvordan han kommer til at spænde an. Jeg tænker, at vi hopper simpelthen, ja, vi er sådan rent listemæssigt, så tror jeg, at vi springer over Duba 2, og vi springer over Ferdinand the Merry, og så må vi lige se til, jeg tror måske, at vi skal ned i den her linje her, for ligesom at finde nogle nye nogen. Okay, det var rimelig meget, der blev kollapset, hvis vi slapper alt det der sammen der, så det duer ikke. Så jeg tror, vi kollapser den der og den der, og vi kollapser den der. Jeg tænker, om vi skal se, om ikke vi kan finde en i den her linje her. Er du blevet gift? Det er du. Men det var dig, der var måske sådan, det bliver måske nok lidt tricky at få børn ud af den der linje der. Så det vil sige, det kunne være færdigt. Ja, du er lidt i vejen. Så Ferdinand, eller Inge, eller Dubedille, eller Lea, eller Uta, eller, altså lige pt, så ser han ud som om, at han måske nok er den bedste. Det må vi lige se til ad. Og jeg tror nok, at din assigned guardian, det skal ikke være det der, det skal være mig selv. Det skal være mig selv, sagde han. Åh, det er altid så Der var jeg. Så det skal være mig selv. Hvad har vi ellers? Så har vi vores Uta. Hvem er du? Du skal også have der en anden sign guardian. Det skal også. Det var forkert felt. Det skal være der derovre. Det skal også være mig. Jeg kan godt tage mig lige og kigge lidt på mine egne børn. Det tror jeg måske sådan set faktisk, det er fint nok. Vi har nogle reclaims, vi kan hente et eller andet. Derovre, det var rimelig langt væk. Hvad har vi ellers? Så har vi nogle andre nogen. Det var til nogle andre nogen. Dem tror jeg bare, vi lader ligge. Vi har et discount, og vi kan grant nogle titles her. Nu skal vi have fyldt dem her op igen. Super duper. Så den der, den giver vi lige til vores egen søn. Den kan han godt have. Vi skal have fundet os en ny commander. Det kunne være rigtig fint med en lidt sejere commander. Jeg ved ikke om vi måske. Det kunne være, at vi kunne finde en commander et eller andet sted. En god commander, som vi kunne få inviteret herop. Kutschimann. Okay. Det er godt nok meget langt væk hjemmefra. Det tror jeg ikke. Kan vi ikke bare search realm? At det er sådan set faktisk mig, der er den bedste til det. Hvorfor kan jeg ikke vælge ham til at blive... Det er fordi, han er allerede marshal, eller hvad? Det kan vi ikke. Nå, okay, ham kan vi ikke bruge. Og jeg tror desværre ikke rigtigt, at vi kan have papirer som marshals. Det tror jeg altså ikke, vi kan. Vi kan ikke have kvinder som marshals, det er ret overbevist om. Commander. Vi kan ikke have damer som commander. Vi har... hej, Almriok. Hvad gør sådan en indtaget? En hej, Almriok. Det er sådan en, der sørger for Almans of Integrated Parts of Rulership and Religion Obedience. You're responsible for this task is a very important personage. Det kunne godt bare være dig. Så skal vi have os en Master of the Hunt. Hvem kunne det være? Det kunne godt være min far. Så det er min far, han er det.
Så skal vi have fundet os en no commander. Det er lidt nede. Men du, du kan blive commander, og så skal vi have fundet os en der kunne være vores ruler, afløser, hvis nu at vi bliver nødt til at gemme os. Det ved jeg ikke lige, hvem det skulle være. Den tror jeg bare lige vil lade stå lidt endnu. Så er der om mit council. Vi har nogle loyalister, vi har en... Så det var faktisk sådan set et fint council, vi fik os opbygget her. Hvad har vi af claims? Vi har ikke rigtig nogen claims. Så det kan godt være, at vi måske var lige lidt for hurtigt til dig. Kan du ikke generere et claim dertil? Og du har ikke arvet den der op. Det var da lidt noget gøj. Det troede jeg faktisk, du gjorde. Men den ville selvfølgelig have faldt ned til hende, og så ville den have faldet til dig. Men ja, det var ikke så godt. Vores kone, hun er faktisk min rival. Kan vi eventuelt do it? Kan vi eventuelt plotte mod my plot? Dude, kan vi finde nogen, der gider hjælpe mig med at slå hende ihjel? Ja. Yeah. Der var lige nogle enkelte stykker. Vil du være med til at slå hende ihjel? Det vil du gerne. Super duper. Er der andre, vi sådan kan overtale til at deltage i det? Ja. Dig. Vil du være med til at slå hende ihjel? Det var godt. Sådan der. Er der andre, vi sådan måske kunne overtale til det? Ikke lige umiddelbart. Vi prøver lige at se til, hvad der sker nu her. Så er der der. Åh. Oh. Ja, vi har fundet vores, den der. Jeg tror sådan set faktisk bare, at du hopper direkte ind i... jeg tror faktisk, for at være helt ærlig... det finder vi... hvis vi skulle vælge en order, så skulle det måske nok være den der. Så vi prøver lige at spare, om ikke vi kan få til at hoppe derind i. Det måtte vi gerne. Ej, hvorfor ikke vi skal have sådan en nederen... hårklipning, bare fordi vi hopper ind i den der. Okay, det vil hun gerne være med. Det vil han også gerne være med til. Og you have a new heir. Okay. Jeg er ikke lige helt sikker på, at det er det, vi gerne vil. Men det må vi lige finde ud af. Og en hel masse titler, der blev sendt afsted. Så er der der. Jeg er ikke lige helt sikker på, at det var det, vi gerne ville have med hensyn til ære. Hvem er det, der stemmer på det? Det gør Bischof Irien eller andet noget. Jeg tror måske nok, vi kommer til at lave det om. Men det er også okay. I should not help overbring settlement of Kortia admitted something about horses and the payment due today, but the 25th payment step minor later this week. Augment results. I settled a matter appeal and my stepmother tried to be just as I could. Alpins. Så er det der. Skal vi ikke satse på, at det var okay. Super duper. Så er det der. Ja, så skal vi jo sådan set bare have... Nu skal vi sådan set bare bygge videre på det, vi har gang i nu her. Vi kunne eventuelt lige overveje. Hvad skal vi have hernede af? Vi kunne måske godt lige opbygge vores den her en lille smule. Eller så skal vi bare gemme pengene. Hvad kan vi bygge hernede for eksempel? Der kan vi bygge en lille markedsplads. Det giver måske bedre mening lige at bygge en lille markedsplads hernede. Okay, så er der. Vi bygger en lille markedsplads dernede, så har vi stadigvæk lidt penge på kontoen. Og vi har stadigvæk noget prestige og alt muligt andet gej. Og vi er ved at slå vores kone ihjel. Så er der, så fik vi startet op. Så nu er vi kommet til Chief Farmax regime, eller hvad
Sulespark, som vi lige skal kalde det. Jeg tænker, at det her det går hen og bliver interessant. Nu har vi fået os en ung, fejstig leder til vores, til vores lille herredømme her. Jeg håber naturligvis, at... jeg ved ikke helt ad, om jeg skal sige det, men jeg håber måske, at der holder lidt, eller lidt kortere end en Duba. Men det var super fint, at Duba han var her så længe, men det er også okay. Nu prøver vi bare lige at arbejde videre på det her, og så ser vi til jer, hvordan det skulle gå. Hvis I rigtig godt kunne lide det, så kan I vise det super, super, super langt, men jeg smider videoen her et like, hvis I har nogle kommentarer. Eller et eller andet andet til det, som man vil stå for, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er spredt lyder til min kanal, så rigtig, rigtig, rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I har nyttet så meget, så I skulle få trykke på den der lille røde knap, hvorpå stramme ned på. Og når jeg trykker på den, så husk også lige at trykke på klokken lige ved siden af. Og så indtil næste gang, kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Kasper Kammer. Vi ses til meget mere Kingdom, eller Crusader Kings 2.